Velkommen til CB Auto. Jeg hedder Christian, og det er mig, der startede firmaet for 40 år siden i 1983. Vi dækker et erhvervsbehov, altså vi har helt fra den lille bitte Fiat 500 og op til den kæmpe store varebil. Alt, hvad man kan forestille sig, der holder sig inden for et almindeligt kørekort. Det vi lægger vægt på og sætter stor værdi i, det er at sætte kunden i centrum. Det er et slogan, som vi har haft lige siden vi startede og har det stadigvæk. Det spørger vi jo tit kunderne om, for at være sikre på, at de stadigvæk føler sig i centrum og føler sig velkommen i vores hus. Vi er i dag 40 medarbejdere her ved CB Auto i Ribe, og vi er i fuld gang med et generationsskifte. Anders, som har været i forretningen siden 2007, som er min søn, og jeg er stolt over, at han vil føre forretningen videre. Jamen, mit navn er Anders Brandt Winkler, og jeg er næste generation af CB Auto Ribe, og vi hjælper dig med alt omkring bilen, hele vejen rundt om bilen, alt fra service på den til skadesarbejde til køb af din næste bil. Uanset om det er en ny eller brugt bil, så står vi klar til at vejlede dig omkring, hvad det bedste vil være for dit kørselsbehov. Det er vigtigt for os, at kunden føler sig velkommen, og vi sætter kunden i centrum, så derfor vil det være hyggeligt, hvis jeg har tid til at kigge ind forbi til en kop kaffe. Uanset om vi står for bilskifte nu her, eller på et senere tidspunkt, så er vi altid besøg værd. Vi er klar til at modtage, og vi kan levere alt, hvad I har brug for. Vi sætter altid kunden i centrum. Prøv os af, fordi så kan I ved selvsyn få tjekket, at det er rigtigt, hvad vi siger.